Men man kan godt flytte en udgift. Det er klart, men selvfølgelig skal man er nødt til, hvis ikke man har pengene i kassen, det har vi ikke, så er vi nødt til at låne de 10 milliarder i 3 år. Men det betyder selvfølgelig også, at når vi kommer frem til 2014, så skal man ikke bruge pengene. Så sparer man jo de penge. Altså, det er jo ikke nogen ekstra penge. De bliver bare, man flytter bare forbruget fra 14 til 11, og når vi så kommer frem til 14, skal de spares, og det er derfor, det giver sund fornuft. Og det er spørgsmål til Europagten. Ja, det var det der. Hvis jeg må lov til at tale færdigt, så var det en konstatering af, at jeres EU-ordfører konstaterer i radioen, at SF lægger op til at øge den danske statsgæld med op til 60% af BNP. Ved du hvad? Altså noget useriøst pjat og direkte løgn, det gider jeg slet ikke at svare på. Fordi det ved du godt er usandt. Så kan du hjemme og høre det i radioen. Jamen jeg ved da, hvad hun har sagt. Hvor har du det fra, at SF skulle belåne Danmark? Det er da det værste fordrukne sludder, jeg længere har hørt. Socialdemokratiet og SF, hvis de kommer til magten efter næste valg, så har I bebudet, at I vil sætte gang i økonomien ved at fremrykke nogle offentlige investeringer for mange milliarder kroner. Hvordan vil man kunne gøre det, og så samtidig overholde de kommende krav fra Europagten om at nedbringe gælden for eksempel? Jamen, der er jo et krav om at nedbringe gælden, så snart gælden er over 60%. Danmark har ikke en gæld over 60%, så vi er ikke i farezonen på nogen som helst måde. Vi er sammen med 4 andre lande, Luxembourg, Finland, Sverige og Danmark, i Ardi-klubben, fordi vi har en lavere gæld. Og derfor har vi muligheden for i virkeligheden at øge den danske gæld, det er det, vi lægger op til, og investere os ud af krisen. Så det er der ingen problemer med.